Skolefodbold 2005. Jeg synes, det er fedt. Altså, for det første, jeg er sammen med mine kammerater og sådan noget. Jeg synes, der er jo en god kulisse til kampene, og stemningen er fed. Vi skulle hele skolen op og kigge for det meste og sådan noget. Så det er lidt andet, så man er måske lidt mere sat op nogle gange. Det var fedt, fordi altså, selvom vi tabte 6-0, så var det var fedt, at vi kommer tættere på hinanden og har et federe sammenhold. Også bare på skolen nu, hvor vi har hæppet på hinanden og været ved at spille. Jeg tror, jeg har været med 3-4 gange i turneringen, og det har været rigtig, rigtig sjovt. Jeg mener, vi er kommet helt til kvartfinalen en gang. Spillet kørte godt. Vi har et bredt, godt hold, så vi kan alle sammen kan komme ind og styre holdet. Spillemæssigt, der kunne man godt se, at der var en lille forskel. Vi har et par spillere på vores hold, som går til fodbold, og det kan man så godt mærke. Men jeg synes virkelig, at begge hold de kæmpede godt. Og så håber jeg selvfølgelig, at det kommer så langt som muligt. Det kunne være fedt at være på banen i parken, i stedet for at sidde foran fjernsyn og se kampen. Det er rigtig godt. Altså, vores kammeratskab, vi hygger os rigtig meget, og vi er tit sammen. Så ja, det er perfekt. Vi har en tilmelding over på 1723 hold. Det er rigtig, rigtig mange børn. Det er rigtig, rigtig mange lærere og mange skoler. Man er sammen om en fælles interesse. Det er ikke decideret skolearbejde, men det er noget, der både rækker ind i skolens daglige sociale verden, men det er også noget, der rækker ud mod, at børnene får en fornuftig fritid. Når de går ud af omklædningsrummet, så siger de jo alle sammen til hinanden, at vi skal i parken. Og det er sloganet fra marken til parken, som er det vigtige. Og alle skal have drømmen, visionen, målet, håbet om at komme ind i parken. Jeg vil sige tak for en rigtig god kamp på Ekstra Bladets vegne. Det var faktisk en fornøjelse at komme herud. Vi startede lidt sent, men da vi så kom i gang, så skal jeg sandelig love for, der blev gået til makronerne. Fordi jeg synes, det er rigtig fedt at spille fodbold. Det er en rigtig god sport, og det fællesskab og stemning, der er på holdet. Og så lærer man pigerne fra de andre klasser godt at kende. Og man glæder sig hver gang, man skal spille en kamp, og sådan, om man nu vinder eller ej. Den har Katrinedalsskolen haft med. Den overtog de, da de i sidste runde slog Bording Friskole. Og den er jeres. Den er jeres. I til de taber. Så I er op. Det er op til jer selv, om I skal have den med ind i parken. Det er det her lille åndehul på et par timer i skoledagen, hvor man har mulighed for at kæmpe på skolens vegne, som er det, der tænder. Og jeg tror, at succesen er, at det er, vi har referenterne ude, vi har lidt cola bagefter, vi har en lille snak, hvor vi står og giver nogle babser og noget fair play. Så drømmen lever, og det er vi glade for. Det er en kæmpe oplevelse. Altså, alle står og kigger på en og hæpper på en, så ja, det er helt vidunderligt. Forestil dig en verden uden Ekstra Bladet.